til Musikmetropolens topmøde. Jeg tror, at Musikmetropolen kan bidrage med et kæmpe forbillede i, hvordan man arbejder sammen og løfter i flok. Det er meget vigtigt, at kommunerne samarbejder, og for os er det også et spørgsmål om at indhente nogle erfaringer fra andre steder. Musikmetropolen og i hele taget Kulturmetropolen er vigtig i et udviklingssammenhæng. Fordi vi sammen 14 kommuner kan løfte en opgave, som vi ikke kunne selv. Det er vigtigt, at vi kan få noget synergi. Hvis vi skal skabe noget nyt, så skal vi også prøve at arbejde på nogle nye måder. Det, at man sætter et så stort samarbejde her i gang, at man puljer nogle kroner og øre til, at alle mulige aktører ud over hele Sjælland arbejder sammen, det vil få en indflydelse på business i morgen. Det er slet ikke i tvivl om. When you're in a small country, finding collaborations and understanding that if I'm successful, the guy next to me will also be successful, and actually liking that thought. I think that's very important.